Velkommen i Stefanskirken her søndag den 22. marts 2020. I en tom kirke, det er lidt anderledes. En ond virus har sendt os alle sammen i øh, hjemmekarantæne, så øh, derfor må øh, ordet spredes på øh, anderledes måder. Så øh, nu starter jeg her simpelthen stille og roligt med at øh, læse søndagens ord som det ellers ville have lyttet fra prædikestolen. Det skrives i Johannes og øh, lyder således. Da skaren nu så, at Jesus ikke var der, og hans disciple heller ikke gik de ombord i bådene og kom til Kapernaum og ledte efter Jesus, og da de fandt ham på den anden side af søen, sagde de til ham, Rabbi, hvornår er du kommet hertil? Jesus svarede dem sandelig, sandelig, siger jeg jer. Ja. I leder ikke efter mig, fordi I fik tegn at se, men fordi I fik brød at spise og blev med det. ikke for den mad, som forgår, men for den mad, som består til evigt liv, den som menneskesønnen vil give jer. For ham har Faderen Gud selv sat sit sejl på. Så sagde de til ham, hvad skal vi gøre, for at vi kan? Gør Guds gerninger. Jesus svarede dem: Guds gerning er den, at I tror på Ham, han har udsendt. Da sagde de til Ham: Hvilket tegn gør du, så vi kan se det og tro dig? Hvad kan du gøre, hvor fædre spiste manna i ørkenen, som der står skrevet brød fra himlen, gav han dem at spise? Jesus sagde så til dem: Sandelig, sandelig siger jeg jer, Moses gav jer ikke brødet fra himlen, men min Fader giver jer brødet fra himlen, det sande brød. For Guds brød er det, der kommer ned fra himlen og giver liv til verden. De sagde til ham, Herre, giv os altid det brød. Jesus sagde til dem, Jeg er livets brød. Den, der kommer til mig, skal ikke sulte, og den, der tror på mig, skal aldrig tørste. Den her prædiken, den kunne have heddet midt i en coronatid. Det hedder den ikke. Den hedder del og elsk. Altså i modsætning til parolen fra kyniske konger og kejser, som jo siger del og hersk, der siger det kristne evangelium, del og elsk. Baggrundsscenen for dagens evangelium er ikonisk. Lige nu der har vi øh, hørt ordet fortælling, hvor Jesus siger om sig selv, at han er livets brød. Og vi har hørt, at den, der tror på ham, skal ikke sulte, ikke tørste. Og så har vi hørt et lidt underligt ordspil, nemlig øh, hvor Jesus siger sandelig siger jeg jer, I leder ikke efter mig, fordi I fik tegn at se, men fordi I fik brød at spise og blev med det. Og netop den ordveksling, den bringer os til baggrundsscenen. Hvad går forud for den her ordveksling? Og det er faktisk den der berømte fortælling, hvor Jesus han har mættet 5.000 mennesker på en bjergside med fem brød og to fisker, endda fået 12 kuro i overskud. Det er selvfølgelig en af den her slags underberetninger og mirakler, som kan få fundamentalistiske ateister og andre, der ikke er så gode til at læse indad, til at få kaffen galt i halsen. Men for andre, som er bedre til at læse indad, så er det en ikonisk fortælling, fordi den med et meget simpelt billedsprog siger helt utrolig meget. Ikke bare om det kristne evangelium, men egentlig også på meget fin vis er et eksempel på, hvordan man i det hele taget sådan kan læse de her fantastiske beretninger, man så ofte møder i Bibelen. Jeg vil anlægge det perspektiv, at denne her tekst, altså sådan en mirakelfortælling her, den skal læses på tre planer, og sådan er det faktisk rigtig ofte med de bibelske fortællinger. At den bibelske poesi først åbner sig op som livspoesi, når man har alle tre planer med. Man kunne også kalde det tekstens tre dimensioner. Det vil jeg så prøve sådan at folde ud. Det første niveau, det kan vi kalde det historisk lokale niveau, eller den historisk lokale dimension. Her læser man en fortælling, som fandt den sted på et givet tidspunkt i historien på en bestemt lokalitet omkring år 33 i Israel, et eller andet bjerg, bum. På det her niveau, der kan selv et barn være med. Man gør store øjne, man lader sig indrulle i fortællingsflotte billeder, man ser bjergsiden af menneskene for sig. Og når vi så har hørt historien på det niveau, ja, den er fantastisk, men så er man også hurtigt færdig med den igen. For hvad kan man egentlig bruge det til? At 5.000 mennesker engang blev med det, det kan jeg som voksen menneske egentlig ikke rigtig bruge til forfærdelig meget. Og heller ikke, hvis det er sådan en eller anden form for øh, guddomligt blær eller sådan noget. så det siger man, egentlig, ja, altså, ja, det var det fint, og så hvad skal jeg bruge det til? Men der er flere niveauer i teksten, og det, det er der, vi skal hen. Ikke? Det andet plan i den her fortælling, det kan læses som, øh, det kan man kalde det etisk-politiske niveau. Her skal man forstå fortællingen som billedsprog, som ved hjælp af sine billeder prøver at udtrykke en mening, der kan fortælle os noget om vores muligheder for at handle etisk og politisk i verden. Og en oplagt fortolkning på det her etisk-politiske plan, det er at se den her øh, fortælling om maden på bjerget som et opråb til at dele. Del, kære venner, del, del. Hvis bare vi delte det, vi havde, så var der nok. Hvis bare vi delte gær, toiletpapir og håndsprit i den her coronatid, så var der nok til alle. Så var der endda kurve i overskud. Og så ledes egentlig også på global plan. Hvis vi delte jordens ressourcer, med, og miljø imellem os, så var der ingen, altså ingen, der skulle sulte eller mangle tag over hovedet. Der var der nok til alle, og endda kurve i overskud. Det er fortællingens anden dimension. Det etisk-politiske niveau. Aktuelt, universelt. Der kan fortælle os om muligheder for at handle i verden. Og her kunne vi sådan set godt blive stående ved den her dimension. Men der mangler en dimension. For det etisk-politiske niveau fortæller os, hvad vi skal gøre, nemlig at vi skal dele. Men tredje dimension, tredje niveau, fortæller os noget mere. Fortæller os om hvorfor. Hvorfor? Tekstens tredje dimension kan man kalde det eksistentielt religiøse niveau. Og her handler det om ikke bare at se brødet som brød, der skal deles, men at se på, hvad brødet betyder. Symbolsk. Jeg kan huske, at jeg var lille, og så inden jeg skulle sove om aftenen så fortalte min far mig altid eventyr. Og jeg husker et af dem handlede om en dreng og en bjørn. Og det vil sige, jeg husker faktisk ikke eventyr sådan detaljer helt godt, men jeg husker noget i retning af at øh, drengen er færdig vild i en skov og i skoven møder drengen en bjørn som tager drengen til fange. Fordi øh, han vil spise ham eller sådan noget den stil. Drengen bliver sulten, tager sin madpakke frem og tilbyder nu i sit fangenskab og dele med bjørnen. Men bjørnen siger, nej, jeg vil ej. Jeg vil ikke have noget, for hvis du giver mig noget, så kan jeg ikke spise dig. Det udvikler sig til lidt af et ordspil mellem drengen og bjørnen, og drengen, der tilbyder maden, og bjørnen, der siger nej tak. Men så i et uopmærksomt øjeblik kaster drengen et stykke fra sin madpakke over i bjørnens hals. Så langt ned i halsen, at bjørnen simpelthen er nødt til at synke maden. Og bjørnen bliver rasende. Se nu, hvad du har gjort. Nu har du givet mig, og jeg har spist. Nu kan jeg ikke længere holde dig fange. Nu kan jeg ikke længere spise dig, fordi nu er du blevet til min ven, og jeg må slippe dig fri. Jeg elskede det eventyr. Jeg havde svært ved at forstå det. Maden, brødet som symbolkraft. Hvorfor kunne bjørnen ikke bare spise ham alligevel? Men det var fordi brødet ikke bare var brød. Brødet betød noget. Betød venskab, hengivenhed, sårbarhed, venskab, bånd, et knyttet bånd. Brødet som symbol på kærlighed. Men det er det samme vi skal læse ud af beretningen om Jesus der på bjergsiden hvor brød bliver delt ud til de 5000 mennesker. Så lad os lige prøve at lægge en hoved tilbage og så forestille os at der på bjerget sidder 5000. Det kan ikke være Guds bedste børn alle sammen. Eller de kan heller ikke have lige rent i mel i posen alle sammen. Eller hosten. Der sidder de også dem der vil fange Jesus i en løgn fange har min en selvmodsigelse. Der sidder dem, der også bare er med for sjov. Selvfølgelig sidder alle fansene der også. Jesus freaks, der synger halleluja og alt det der. Og ateisterne sidder der også, fordi de er med, fordi de elsker at ryste på hovedet. De raske er der, de syge er der, corona ramte hele banden. De er de vantro. De er der alle sammen der er på bjerget. Og så er det smukke. De får alle sammen del. Alle som en. Kærligheden, symbolsk givet med et stykke brød, rækkes til den vantro, den utro og den rettro hvis en sådan nogensinde findes. Kærligheden, den guddommelige kærlighed, den ubetingede kærlighed, kender ingen grænse, gør ingen forskel. I Guds kærlighed findes ikke fortabelse. Det er tekstens tredje plan, det eksistentielt religiøse niveau. Og derfor skal vi dele. Fordi vi har fået det gratis, kærligheden. Ikke mere del og hersk, nej, del og elsk. Ja, del og elsk. Sådan. Det er alt det, de ikke forstår, alle dem, der nu opsøger Jesus i øh, den her fortælling, vi har hørt i dag. De leder og leder efter ham op på både rundt omkring, for de vil finde ham. De vil gøre ham til konge. De har set et mirakel, synes de. Men Jesus vil ikke være konge på de præmisser. For de er faldet fra tekstens første niveau, nemlig det der guddommelige blære med en masse brød men de har ikke øje for hverken det etisk-politiske niveau eller det eksistentielt religiøse niveau. Og det er det, der nu kommer til at udtrykke hele den diskussion, der udspiller sig. Sandelig siger jeg jer, I leder ikke efter mig, fordi I fik tegn at se, men fordi I fik brød at spise og blev med det. De så kun brødet, ikke tegnet. Jesus punker dem for ikke at se betydningen bag brødet. De er glade for at være blevet det, men de har slet ikke blik for den kærlighed, der ligger i brødet som symbolkraft. En kærlighed, der langt overgår, hvor langt tid en mæthed vil vare af sådan noget brød. Det er ikke miraklet, de skal tro på. Det er kærligheden, de skal tro på. Og det, sådan. det er kærligheden, der skal være vores mad. Og når vores øjne går op for det, så opdager vi, at vi aldrig vil sulte. Kærligheden er der. Den er givet. I den kristne tradition er blikket for symbolsproget af yderste vigtighed. I den kristne tradition står Jesus som symbolet på den sande kærlighed. Og har vi øje for det, så hører vi det også rigtigt, når Jesus siger om sig selv, at jeg er livets brød, og den, der kommer til mig, skal ikke sulte, og den, der tror på mig, skal aldrig tørste. For så lyder det sådan her: Kærlighed er livets brød. Den der kommer til kærligheden skal ikke sulte, og den der tror på kærligheden skal aldrig tørst. Sådan. Og så ikke mere. Del og elsk. Amen. Herren vil sine dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Han løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.